jeg skal have lavet den her samlingstegning, som jeg så senere indsætter i endnu en samlingstegning, så jeg vælger at oprette ny, placere min spindel, grounded at origin, og så mit håndtag, og det constrainer jeg med en mate mellem den akse og den akse, og så skal jeg have midten til at ramme. Der har jeg et midtplane der, og jeg har et midtplane på min samlingstegning. Så siger jeg bare constrain og vælger mate og de to planer. Så skal jeg have mine de to parter herind, eller den part ind 2 gange, og vælger insert. Og insert igen. Og så er den færdig, og så gemmer jeg den som samlet spindel. Opretter jeg en ny samlingstegning, hvor jeg placerer min krop som første part. Igen grounded i origin. Så skal jeg have 2 søjler ind, og dem constrainer jeg, hvor jeg mater den akse med den, og den akse der med den der. Så sidder de i huller der, men de kan forskubbe sig i siderne. Så jeg finder igen midtplanet på samlingstegningen, og så på søjlen, der har jeg også et midtplan der, og dem constrainer jeg med en mate. Sådan. Og det samme gør jeg herover. Sådan der. Og så sidder de nu i hullerne, og sidder også placeret rigtigt her. Så skal jeg have den næste part ind. Og der constrainer jeg lige igen. Vælger en insert. Der. Og der. Og så vælger jeg en mate imellem den akse og den akse. Og så sidder de fast. Sådan. Så placerer jeg lige 2 møtrikker, som jeg igen indsætter, eller insert. Og fortsætter med en stift. Og så kan jeg bare højreklik og OK. Og højreklik igen, så kan jeg vælge constrain der. Og så insert. Der. Og der. Sådan. Så placerer jeg min samlingstegning, som jeg lavede før, og constrainer også den. Mater den akse der med den der, og siger OK til det. Så kan den køre op og ned her og rotere. Så placerer jeg min glidekæbe, og vælger insert. Og så sætter jeg lige stiften i også. Igen med insert. Og den kan jeg så finde igen her. Den er der, insert. Og så siger jeg edit. Og så gør de sådan der.
og så sidder den rigtigt. Men den der, den kan som sagt rotere, og det skal den ikke. Så hvis jeg lige vælger constraint igen, og så vælger jeg en vinkel, og vælger den der flade, og den der flade, og det skal være en direkte vinkel på 0 grader, og siger apply til det. Og så skal jeg gøre det samme her. Det vil sige, at jeg kan finde på min samlingstegning her, der finder jeg et plan. Det der plan, og det constrainer jeg igen med en vinkel til den der på 0 grader. Så kan den kun køre op og ned her. Og der sætter jeg så en mate constraint der og der, og den forskyder jeg 40 mm. Sådan der. Og så er min tegning færdig.